Sidste ret i dag bliver også en klassiker. Klassisk æbletræflé med biodynamiske æbler fra Birker Mosigård. En let creme og så honningristet rugbrød. Velkommen til Ramløse Roundtable, hvor vi stadig snakker bæredygtighed og økologi. Hvad kan vi egentlig gøre for at, eller ikke vi, men hvad kan man gøre for at udbrede budskabet om bæredygtighed? Vi er nødt til at skabe et fælles rum, så det ikke bare er alle ildsjælene i bestemte segmenter, der gør det her. Fordi så bliver det igen A-holdet og B-holdet, der interesserer sig for noget forskelligt. Og hvis vi kigger ud i verden, kan vi jo bare se på sådan noget som det amerikanske samfund, som er kørt fuldstændig af sporet, hvor store dele af den fattige befolkning, de lever af fuldstændig udpint og forarbejdet mad. Og der er ikke meget bæredygtighed tilbage i det heller. Plus, at det heller ikke er sundt, men det er en helt anden historie. Jo, det er jo der, de fleste trods alt, må vi sige. Nej, men det er jo der, de fleste kommer og køber deres. Det er derfor, man er nødt til at de ikke også det er jo et super godt sted at udbrede noget. Det er i supermarkedet, der kommer de fleste mennesker. Men supermarkedet er ikke sat i verden for at påtage sig et socialt ansvar eller et bæredygtigt ansvar. Nej, men hvis det er på et eller andet sted kunne give noget bundlinje, det ville det jo... Altså. Den bundlinje, jeg synes, de er for langt væk, langt hen ad vejen. Så der er man nødt til at kunne vise dem, rent politisk set også, at der kan komme noget bonus ved det her på en eller anden måde. Så man er nødt til at gøre nogle ting lettere for folk. Vi kan ikke bare fortælle folk, hvad der er det rigtige. Altså, det der med, at vi oplyser om, det bliver en moralisering, og moralisering kommer vi ingen vej. Når jeg har børn, der kommer ud, du har selv været med flere gange, der sker nogle ting, som gør, at vi som voksne kan få svaret på, hvad er det, vi skal gøre. Men så må vi tilbage til topstyringen, for hvis det skal ske, og det skal ramme alle, det er helt klart. Så er det nødt til at blive det skal ud i skolerne. Et skoleanlæggende, og det betyder, at så skal skolerne ikke bare have at vide, nu skal I også lige klare det i et frikvarter. Så skal det være en disciplin, ligesom så skal det fylde meget mere. Rigtig meget, ikke også? Så er vi jo tilbage til det med, at det skal være klogere mennesker, der tager beslutninger, og derved skal det være dem, der sidder lidt højere oppe end forbrugeren. Det er det. Altså, så alle pile leder jo den vej, at der er nogen, der bliver nødt til at tage ansvar, som forstår det her. Så selvom du ikke har forskningsdokumentation for, om det nu lige præcis er 22% mere bæredygtigt end det andet, så kan man sige, det lyder nu meget klogt, at der er god logik i at bruge noget, der ikke bliver transporteret den halve jord rundt. Det lyder nu meget fornuftigt, at noget, der er i sæson, har lettere ved at komme op, uden at skulle have alle mulige fertilizers hældt i sig. Men vi kan heller ikke bare sige, at fordi skolerne skal ikke have alle opgaven heller. Skolerne skal ikke have alle opgaven. Vi kan ikke bare sige, bare fordi at supermarkederne de er sat i verden for at tjene penge, så har de ikke noget ansvar. Det synes jeg er forkert. Det er det altså, vi står over for nogle miljøudfordringer globalt set, som gør, at vi alle sammen bliver nødt til at tage ansvar. Og så, det gælder altså også, selvom man er sat i verden for at tjene penge. Og det er landmænd også, og der er mange landmænd, der tager ansvar. Og det er restauranter også, og der er rigtig mange restauratører, der tager ansvar. Og det er festivaler også, og der er mange festivaler, der tager ansvar. Og der er jo også nogle supermarkeder, der gør det i større eller mindre grad, og nogle gør det måske mest, fordi det er god branding, men de gør det. Men de gør det jo. Og der må vi bare sige, at det er vores allesammens ansvar. Helt klart, helt klart. Og vi må finde der, hvor vi kan gøre noget hver især. Så fik vi snakket lidt om økologi og bæredygtighed. Vi har mange flere diskussioner foran os, så følg med her på Ramløsers Facebook-side.